Hej, skat. Hej, mor. Ved du, hvor vi skal hen? Nej. Okay. Vi skal i zoologisk have, skat. Lyder det ikke spændende? Jo, det lyder mega hyggeligt. Det er godt, skat. Hvornår er vi der? Hvornår er vi der? Skat, du har spurgt hele vejen. Det kan jeg ikke holde styr på. Der står her på radiatoren, at vi er der om 10 minutter. Okay. 10 minutter senere. Mor, hvornår er vi der? Vi er her, men jeg gider ikke træde i regnvejret. Men mor... Så må du selv gå derind og blive ibidt af løver. Men er de ikke bur? Det er faktisk meningen, at vi skulle i zoologisk have, men du bruger det simpelthen så meget. Det gider jeg ikke. Nu kører vi hjem. Hvornår er vi hjemme? Oh my god, du har spurgt helt ud. Mit liv, det var så ondt. Du er surest. Det ved du godt, ikke også? Nej. Lige når du kommer hjem, så skal du ind på værelset, og du skal bare holde kæft. Hvad betyder at holde kæft? Det er godt, du ikke har lært ved, at fuck betyder. Men jeg mener, du snakker simpelthen så meget. Du er så bare så irriterende. Nu er vi hjemme, og vi har faktisk været her hele tiden. Men du har brugt dig så meget, at jeg er så træt. Så jeg går ud og sover i bilen, okay? Okay. Så du kan bare gå hjemmefra. Okay. 3:00 om natten. Og by the way, der er LED-lys i bilen, så ja. Mor. Hvad er der galt, bro? Må jeg godt sove herinde med dig? Sagde jeg ikke, du skulle gå hjemmefra? Men jeg fryser så meget. Så kom ind, men så skal du også sove. Okay. Pigen får et mareridt. Hvad er der galt, skat? Hvad er der galt? Skal du brændes? Ja, det skal. Mor, jeg har et mareridt. Okay, skat. Nu skal du bare høre her. Den her historie er helt vildt falsk. Jeg spiller sur mor. 3, 2, 1. Og jeg spiller bange datter. Så nu skal I bare høre her. Det var alt for sjov. Og vi håber, at I kommer og ser part 2. Vi ses.